Velkommen til undervisning i Excel. Excel er en del af Office-pakken, og som I kan se, indeholder det mange af de samme funktioner, som I kender fra Word. Man har blandt andet mulighed for at gå op og gemme, udskrive osv. og åbne et nyt dokument, hvis det er det, man vil. Det specielle ved Excel, det er, at det består af nogle felter hernede, som er defineret ud fra nogle kolonner, som vi har heroppe. Kolonnerne her, som hedder A, B, C og D, og nogle rækker, som har tal her. Og det betyder så, at de her, hver enkelt af de her små felter her, får en specifikt tal, som hedder, for eksempel hedder den her C3, fordi den er i kolonne C og i række 3. Det smarte ved Excel, det er, at man kan bruge det til at lave beregninger i, og det vil jeg lige vise her. Jeg prøver at indtaste nogle tal her. 100 her og 200 her. Jeg trykker bare enter, når jeg indtaster det. Hvis jeg vil redigere det, trykker jeg på den her, så kan jeg gå op her og redigere det. Eller jeg kan trykke på den her, trykke F2, og så kan jeg rette i det her, hvis jeg nu skal stå 2000 i stedet for. De her tal her, dem vil jeg så prøve at lægge sammen. Det vil jeg gøre i den her celle her. Så starter jeg med at skrive lige med på tastaturet. Og så trykker jeg musen op på de felter, der skal lægges sammen. Det er den her D4, skriver jeg plus. Og så skriver jeg så D3. Så lægger den så tallene sammen her. Hvis jeg så retter i de her tal her, så vil det så ret i summen hernede. Så her kan jeg bare skrive 300 her. Så kan jeg se, så bliver den rettet hernede, at den lægger de her tal sammen. Man kan selvfølgelig lave mange andre funktioner. Man kan gange og dividere osv. Alt hvad man kunne ønske sig. Godt. Vi skal starte på at have lavet vores budget her. Og jeg vil have mine måneder hen her, så jeg starter med at skrive januar her, og så sætter jeg min markør her oven i januar, tager fat i det lille plus her, og så kan jeg trække månederne ud af her, automatisk finder den ud af, at det er måneder, jeg vil have fat i her, og så slipper jeg. Så vil jeg have mine indtægter og udgifter hernede af, så jeg starter med at skrive indtægter her. Og så skriver jeg altså mine indtægter herude, og det er i det her tilfælde, så har jeg noget løn, jeg har noget SU, jeg har nogle lommepenge, og jeg, ja, det er hvad jeg har indtægter. Så har jeg godt lige plads, hvis der nu skulle komme nogle andre indtægter, det kunne være børnepenge eller noget andet. Her er har jeg mine udgifter. De starter her. Jeg gør lige plads, så der lige er plads til lidt flere indtægter. Så her skriver jeg udgifter. Nej, her. Og mine udgifter, det kan være bolig. Det kan være mobil. Det kan være idræt. Det kan være, jeg også spiser noget frokost. Når jeg er i skole måske. Og så har jeg en, der hedder opsparing her. Godt. Jeg vil også lægge de her indtægter og udgifter sammen. Så jeg har lige en her, der hedder sum indtægter. Og hernede, der har jeg en, der hedder sum af udgifter. Og hernede, der skal jeg så til allersidst, så skal jeg have en, der hedder overskud eller underskud. Overskud, skråstreg, underskud. Sådan her. Så kan I se, at der er nogle af de her tekster her, de er lidt for lange til, at de kan være der. Så kan jeg tage fat heroppe i kolonnen her og gøre dem bredere. Så de her tekstfelter her, de lige bliver lidt bredere. Så kan jeg så gøre det, at jeg forkorter de andre for eksempel her. Som, hvor der kun skal stå tal i, så de er ikke nødvendigt, de er så brede. Så det stadigvæk ser pænt ud her. Men jeg skal indtaste nogle tal her. Og jeg arbejder nede i den lokale brugs her, og jeg tjener 500 kroner. Og det skal jeg så have kopieret ud til de andre måneder. Jeg regner med, at jeg ikke bliver fyret, så jeg kopierer det her. Og så sætter jeg det ind i alle månederne her. Altså markerer det her felt her, siger Ctrl C. Og så siger jeg Ctrl V. SU, der får jeg 1500. En anden måde at kopiere på, det kunne være, som jeg viste før med månederne her. Tag fat i det lille kryds hernede, og så trækker jeg ud her. Jeg prøver lige igen her, tag fat.
i det lille plus her, og så trækker jeg ud her. Så kommer de ellers herhen af her. Lommepenge, jeg får også lidt lommepenge af mine forældre. Jeg får kun 100 kroner. Jeg kopierer igen og sætter ind. Sådan her. Så skal jeg have regnet min sum ud af mine indtægter her. Og det kunne jeg så gøre, ligesom jeg gjorde før, med at sige lige med. Og så den her plus den her osv. Men jeg gør det lige på en anden måde. Så jeg går herned. Og så i stedet for at skrive plusser, så skriver jeg, starter med at skrive sum.